Vor Herre Jesu Kristi nåde, Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab, vær med os alle. Lad os bede. Lad os aldrig blive så voksne. Lytte og ved at gå på opdagelse i din forunderlige verden. Hjælp os til i hvert menneskes ansigt og se et menneske. Og vor Herre fra evighed. Lad os rejse os og lad os lytte til evangelieteksten til i dag, som står i Markus evangeliet. Men da Jesus så det, blev han vred. Siger jeg jer, den, der ikke modtager Guds rige, ligesom et lille barn, kommer slet ikke ind i det. Og han tog dem i favn og lagde hænderne. Vi forsager djævlen og alle. Og på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, til himmels, siddende ved Gud Fader, hellige almindelige kirke, de hellige evangelieteksten til i dag. Hver eneste gang, vi har dåb i kirken, der hører vi ordene om, at Jesus han tager imod de små børn. Han velsigner dem og siger, af mange kunstnere. Og jeg tror stort set alle, der er ikke nogen af dem, der er syge og derfor bare skriger, eller der er ikke nogen, der har øjenbetændelse og sådan snottet eller noget som helst. De sidder bare altid er sådan. Med deres børn til Jesus. Jeg tror ikke, at de her børn, at det har været sådan nogle særlig veldresserede børn, som nærmest har set at en pointe i dagens tekst, det er
al deres umiddelbarhed og nogle gange også deres uhøflige måde at fremkomme med deres behov på. Hvis jeg tror, hvis vi sådan skal have et mere realistisk og er tørstig. Det her barn, det er 4 timer, indtil de vågner og kan give mig noget at drikke. Nej. Sådan et barn vil højst sandsynligt, hvis det er tørstig, så vil det bare skrige. Kommer med et glas vand eller hjælp. Over for Gud. Vi skal ikke være specielt velfriserede og pæne at kigge på, når vi kommer til Gud. Vi skal komme præcis som vi er. Jamen, så han fylder os. Og fylder os. Også når vi synes, at livet er uretfærdigt imod os, og der er nogle ting, der går os på. Vi skal ikke formulere os høfligt. Præcis sådan, som vi har, som de har det. Beskidte tøj og urimeligheder i sindet. I dåben, der får vi Gud som vores far. Gud, som er kærlig. Alt. En Gud, der elsker os og vil være sammen med os, sådan som vi er. Og han siger, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Guds elskede barn. Og når vi men vi elskede, som vi er. Gud, han elsker os. Gud. Vi kan ikke gøre os amen. Lad os bede. Kære himmelske uanset hvor meget vi nogle gange mislykkes med. Kast os i dine arme med alt, hvad vi har, også selvom vi ikke er stolte af det altid. Tak. Du må give os at modtage.
som vi holder af og er forbundet med. Vi beder dig, især for dem, der har det svært, dem, der er mærket af sorg, af savn. Og dem, der skal dø, og dem, der er. Dig, også for de mennesker, der har et særligt ansvar i den her tid. Vi beder dig for vores politikere. Vi beder dig for vores sundhedspersonale. Hinanden i den her tid. Kirke, både her i Gammel Haderslev og ud over hele jorden. Velsign os og forny os ved din ånd og ved dit ord. Løn som fortjent, men giv os i din nåde.